skal vi i dag, Ejner? I dag der skal vi på dyrskue over på Hovedengen i Ribe, og vi skal finde vores 3 yndlingsdyr. Undskyld. Ja. Det koster 60 kroner hele dagen. Ja. Indtil klokken 10. Ole, kan du ikke give en status? Jo, altså vi havde troet, at vi skulle på dyrskue for at finde vores 3 yndlingsdyr. Men det bliver ikke i dag, vi finder dem, fordi at, vi kunne ikke komme ind på dyrskue. Det koster penge, og det har vi ikke råd til. Men hvad gør vi så nu? Så nu der, i stedet for, så går vi ud og får fadøl, fordi det heldige ved det er, at de har valgt at lægge dyrskue i samme weekend, hvor der også er jazzfestival her i Ribe. Så derfor så er der masser af øl og jazz og dejlig gang i den over hele byen, og det skal vi ind og se på nu. Det er her, vi skal have fadøl. Ja. Det fede er, at vi er tilbage i Ribe nu, og vejret det er mellem 25 og 30 grader. Fuldstændig perfekt, helt vindstille, og øllen er kold, og vi er fuldstændig oppe på den høje klinge. Derfor skal vi i aften måske ned på vandet eventuelt og spille op til dans, eller ned på Strygeren, eller ned på Prometis, eller ned i Vægtekælderen, eller et af de andre rigtig gode gamle steder. Og skære ud, eller lave en scene, eller hvad der man siger. Det bliver rigtig sjovt, og jeg kunne da ikke forestille mig, at vi bliver helt restaurant der. Skål! Bye.